Stop! Stop manden! Stop manden! Nej. Stop manden! Okay. Stop manden! Fuck, ikke Kom nu, kom nu! Det gør du ikke, vel? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu! Kom nu! Nej! Fuck! Nej, Tak, Bjørn. bilist. Tak, sindssygt drukbilist. Jeg kan godt lide Bjørn. Jeg kan godt lide din bil. Fuck dig, Josh. Like your car. Mind if I'm taking it? Ej, du er så klam. Jeg faldt. Hvorfor faldt jeg? Jeg ligger bare ned. Er det ham? Det er ham. Fuck dig for det du gjorde tidligere. Ja, fuck dig, fordi du slog mig ihjel. Og din kæft. Fuck dig. Hold din kæft. Fuck dig. Jeg reddede dig. Han kunne have kommet og taget dig. Din fucking... Jeg havde også en bil, men så slog du mig ned. Hvad er det her? Pis mig i øret, mand. Den er pjavn, er den? Au. Du skal lukke røven, din klamme kælling. Nu synes jeg lige, vi snakker ordentligt herinde. Okay, det er pjavn. Nej! Hvad? Du skal holde din fucking kæft. Hvor fanden er Andreas henne? Au. Altså, du skal jo ikke køre ind i et træ, det er lidt dumt. Har du aldrig set Harry Potter? Jeg krammer et træ. Fuck, den bil her, den har det ikke for godt. Nej, de rører nær, så han ikke. Nej, det skal jeg ikke tænke på. Fuck dig. Du kan alligevel... Jeg ved du godt kan lide den, når jeg er heromme. Hvad? Nope. Tag det nu! Hvorfor går du ud? Tag det! Hvem ville egentlig blive taget, hvis det var, at du blev taget? Køren. Ej, så havde jeg jo ligesom ikke så meget at gøre, hvis jeg blev taget, vel? Jo, men så... Han kan ikke tage dig, når du sidder inde, så har du bare lidt tid til at komme ud. Vil du hellere have den der bil, Josh? Ej, jeg vil hellere den her. Ja, okay. Ej, det er altså noget af det. Der kommer Daniel. Andreas! Så for satan. Andreas, jeg synes, du er meget stille. Ja, jeg siger ikke så meget. Ja, det er Jeg fedt. sidder bare og griner af det, I laver. Nej, hvad fuck laver jeg? Spasser på høj plan. Nej. Hvem er den egentlig? Nej, det skulle du lade være med at gøre det der, kan man så sige. Kan jeg ikke bare stige ud her? Jeg stiger lige ud her. Jeg stiger lige ud. Nej! Taget? Hej. Fuck. Er pjavnen? Ja, Det var nok noget af det mere nederen, jeg nogensinde har han gjort. tog faktisk lidt sig selv, kan man sige. Ja, jeg vil have sagt, at du ikke har taget mig, men det vil være lidt flabet. Fordi jeg var død, inden du er kommet ned. Seriøst? Ja, men jeg skal da gøre det. Nice. Nej. Kom nu. Fæs. Sådan der. Just kom lige herop og hente mig. Okay, ja. Nej. Kom nu, How bro. about no? Bro. Prøv med nej. Bro. Du har en bil. Okay, nice. Det kunne jeg godt køre. Luder. Jeg vil være med, har du guld. Der er flot. Nej, det var sgu da ikke... Der er flot her. Hvem er det? Det er Pjavn derinde stadig, ikke? Jo. Jo. Ja. Ej, hvor er den her bil, der bare røv. Jeg sidder fucking fast i træ. Hold. Ej. Det er lort. Der kommer kål. Det er bare mig, Daniel. Taget! Kom nu! Nej! Taget. Nej, hvad laver jeg? Den kører! Den kører! Nej. Ja. Tak Gud. Ej, der er træstuber over det hele. Andreas, er du fat i dit træ? Ja, jeg sad lige fast i træ. Du skal ikke tænke på, at jeg... Just! Nej! Fuck! Skal vi væk herfra, eller hvad? Ja, jeg ses. Nej, det er så lort, det der. Det er så lort. Ej, det er jo nederen. Det er fucking nederen, det der. Fuck. Min bil kan ikke engang trække her, Josh. Nå, så kører jeg lige ned. Det var lidt sådan for dig. Nej, er det seriøst? Nej! Det er pjavn. Taget. Det var det klammeste blide taget, jeg nogensinde. Taget.
Der er en golfbane her. Skal vi spille golf? Fuck det her. Gutter, jeg har politi efter mig. Kom nu. Nej, hvad laver de? Hvad laver de? Justin skyder! Au! Nej, du er ikke...